Hej hej, velkommen til. Mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brunbasse, min kanal. Jeg har sat mig ned, fordi jeg har lavet noget sammen med Svante Brink, der hedder Brink og Brundal. Og der har vi simpelthen haft 5 streams op, hvor vi forsøgte at samle penge ind. Og de 5 streams, der har jeg forsøgt at tage højdepunkterne fra de streams, og så simpelthen klippe det sammen til noget, der fyldte knap så meget. Nogle af streamsene er gået bedre end andre. Lad os bare sige det sådan. Nogle af dem er stadigvæk utroligt lange, hvor man bare sidder og tænker, ja okay, jeg kunne tage luftpauserne ud og sådan de der overdrevne pauser og visse ting, der ikke var nødvendigt at snakke om. Og andre er faktisk nede på næsten ingen tid. Så ud af, altså vi plejer at streame en hel time, så når man ser det på den måde, så synes jeg faktisk, at jeg har gjort det okay. Så har vi den sidste, og det er faktisk den, jeg er allermest vild med. For man kan godt mærke, at i de første af dem, der er jeg lidt nervøs. For ikke at sige meget nervøs. Og det synes jeg også godt, man kan mærke i toeren. Men jeg begyndte at stille og roligt snakke mere i 3'eren og 4'eren, er også meget med. Og i 5'eren, der er vi faktisk stort set lige byrdes om at snakke, hvis jeg ikke afbryder. Afbryder Svante bare en lille smule. Og det er noget skidt, når Brian gør det. Men det ved jeg godt, jeg ved godt. Det gør man ikke. Afbryder ikke andre. Så nummer 5, den kommer her. Vær så nærlig. Og velkommen til Brink og Brundal. Whoop whoop. Okay. Jo. Ja, okay. Fordi i dag der fungerede det bare. Det er spillet. Vi har også kunnet sætte sådan den sidste time nærmest og været klar og bare sådan sidde og snakke til kameraet og sådan lidt. Men hvorfor sidder vi og kigger på det der skærm og ikke på hinanden? Vi har bare ventet på jer. Vi har ventet på jer. Det er den der Nightbot, fordi det vi snakker om. skal vi lige få sagt hej til alle de dejlige mennesker, der sidder derude? Jeg kan se, Thomas Carlsen, han sidder klar. Mads Kæmpe, han er der. Anton Ulrik. Oh no god! Nej, væk med. Hashtag reklame. Reklame! Der. Den kommer lige her. At ved gudbjerg-hosting.dk får du 25% rabat. Du hørte rigtigt. 25% rabat med brug af koden. Den kommer herop. Hallo. Galaxy 25. God aften, skønne Josefine, og rigtig godt nytår til dig også. Happy New Year. Nå ja, for det er en Happy New Year til alle sammen. Og glædelig baghjul, den tager jeg lige på egen kappe. Ja, for den god baghjul og godt tuber og ja, hvad er der ellers. Og frisk hår. Ja, og vi håber ikke, at I kommer til at se ud, ligesom Josefine gjorde i hendes seneste video. Ej, den har jeg ikke set. Blå i ansigtet. Nej, noget med et øje, der poppede ud. Og jo, så kan vi også lige så godt jo være ærlige. Som I kan se på titlen, så er det en søvns dag i dag. Det er sidste gang, at vi laver Brink og Brundal, som I kender det. Og det egentlig er... It's the end of the world as we know it. Ja. Det er altså ikke bare roligt, folkens. Det er ikke. Det er bare... Det var lige en sang, jeg ikke kendte. R.E.M. It's the end of the world as we know it. It's me in the corner. Det er det, jeg kan med, Rian. Er det den næste? Det kan godt være. Og vi skal også lige have sagt godt nytår til Rockvi. Den er faktisk rigtig fed. Den skal du lige slage op. Det kan godt være, jeg lige skal have styr på noget rap. Nå, bare lige den. Men nej, jeg har jo været så fræk at få et arbejde derovre på Sjælland. De er en lille slemme dreng. Ja. Og jeg gider ikke pendle. Så jeg har også fået en lejlighed derovre. Der er lidt dårlig anlagt. Ja, bare lidt. Bare lidt, ikke? Jeg får det faktisk ret luksus. Det er det 10 minutters gang fra min lejlighed til mit arbejde. Ja, det er lige luksus nok. Ja, men derfor så bliver det lidt svært med ham der boende i Hobro, Holstebro, hvor er det egentlig? Hobro. Nordpå Sydenfjords. Absolut. Ja. Jeg skulle lige til at sige Nordenfjords. Ej, det vil være for langt. Vi skal ikke nå for den der klisterkanal. Ah, nej, kan ikke. Så derfor så er det altså sidste gang, at vi sender Brink og Brundal, som I kender det. Planen er, der skal nok komme noget andet fylde her på kanalen. Ikke fylde. Jo. Og men det er fordi, det er jo noget, der skal udfylde hullet efter os, og det ved jeg godt, at så stort som jeg... Det er polyfylde. Spartel, Mads. Det er en intern, den der, det må du vist være. Mads. Spartel, Mads. Nå, nej, hedder det ikke bare Spartel, Mads? Nej, Mads og... Nå. Nej. Mads Kæmpe.
Nå, det var ikke engang det. Jeg har hørt, at han har noget i støbeskeen. Det bliver spændende. Åh, ja. Spartel Mads, han skal udfylde lungerne. Det er jo det, vi snakker om tidligere, men nogle gange kommer man til at gøre nogle ting, der egentlig er ret sjove, uden at de overhovedet er planlagt. Ja. Den der var simpelthen ikke planlagt. Det var den ikke. Det var egentlig bare fordi, at Spartel Mads. Jamen, det hedder... Mads Kæmpe. Det er bare vant til, at det hedder, hedder Spartel Mads. Det er det nye på de fylde. Ja. Den ødelager du. Mads, den hænger bedre på dig. Det er en og lille Brian, der hænger ting op på dig, Mads. Du er ikke det nye. Nu er vi på YouTube. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der har fået reklame for det nye klippe, som får Tesa. Jo, det er du. Okay, det er fint nok. Du er så heldig. Det var bare, at hvis det ellers alting skulle hænge på Mads, så kunne det være, han skulle til at bruge dem. Er det nye i stedet for elefantsnart? Ja, det er lige godt grov. Nej, det er ikke det. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg har bare fået sådan nogle reklamer. What? hvad har du trykket på for nylig? Jeg havde også en eller anden, der ringede op til mig her, da jeg snakkede engelsk, og så sagde, you choice Bitcoin offer something. What? Hello, this is Windows Tech Support. I have a Mac. This is Windows Tech Support. No. I got a bloody bleeding Mac. Ej, nå, der kommer en ny sang. Nå. Drop det. Syng for os. Nej, fordi den er faktisk teknorelateret, så det kommer så... I'm on fire. Og så går den fuld. Og så det jeg skulle bare sige. Jeg var bare ude i sådan noget, hvad hedder det, Pitbull Fireball. Nå. Og vi kan også sige hej til Nils Bagger. Vi putter ham lige i posen. Back. Det der, jeg kan godt prøve at se, det ham, der har med, det er op ad bakke. Endnu bedre, men jeg synes, at det er også... Og der kunne vi endda også se, at Thomas, han har fået aktiveret vores gode ven, din gode ven. Ja, nå, okay, så griner os op. Nej, but. Nej, but. De lille frækker. But. That's a good part of being here. That's the night, but. Det er rigtigt. Er det ikke det? Jo, det er så. Jo. Selvfølgelig er det rigtigt, når jeg siger det. Jo, det tror jeg, det var. Det var det. Puh, har du sgu skamme. Ja. Men det vi egentlig tænkte, vi ville gøre i dag, var, at vi ville kigge tilbage på Galaxies 2019. Mhm. Måske jeg har endda tænkt, om vi skulle tænke i endnu større perspektiver, og faktisk kigge tilbage på Galaxy i 2010'erne. 20 årtier. Så længe han ikke eksisterede. Nej, men i hele årtiet 2010. Oh. Det er fordi, jeg kan godt lige sådan at blæse det op til større. Hvad lavede Galaxy i 2019? Og man ikke vil sige, jamen 2019 var i året, hvor vi kom op på 17 medlemmer. Ja. Og kan du dem? Nej, det kan jeg ikke, men jeg har hørt en eller anden fugl synge om, at du har det inde i hovedet. Ja, nu bliver jeg nu, jeg har... Skal vi se, om jeg kan dem? Det synes jeg, vi skal. Okay. Give it a shot. Så vil jeg vil referere til dem ved hjælp af deres YouTube-navne, hvis de har et. Ja, det synes jeg er fair nok. Det synes jeg er fair nok. Så vi kan jo starte med, vi har jo Mister den danske brumbas. Troll baglæns på. Ej, det er skyld. At vi har Mads Kæmpe, vi har Thomas Carlsen, vi har Niels Bagge, og vi har Anton Ulrik. Det var de første fem allerede der. Ja. Men så kan vi køre, så er der en Sebastian Sørensen. En No Guns. Der er også en Svante Brink. Når man tager sig selv til sidst, det er rigtigt, så høflig er man så. Nej, det så jeg godt, det der. Vi starter med tre store bogstaver. Så der er LVM, nemlig. Ja, så er man nogle gange the greatest of all time. Hvis man er en skeptisk gid, så må man jo være skeptisk gid. Nogle tankeskud. Kevin Pedersen. Kian Games, som jo både er repræsenteret ved Kian, men også ved Andreas Bjørnebo. I Crazy Dane har en Mathias Kiefer på Sebastians kanal, og så mig selv. Fjaller rundt. Og laver fis, og laver skæg, og laver ballage. Og vi skal lige nok en gang i al den her oplæsning af navne ting, så jeg siger mange tak til No Guns for de 45 kroner. Og som spørger, hvem beep glemmer mig? Det gør en formand, som forsøger at være lidt for smart, og ikke lige har kigget op på medlemslisten, men bare lige tænkt, den kan jeg da. Det er ingen problem med det. Og jeg er egentlig glad for, at jeg ikke vågte mod det stykke der, for det er... Og så som... Der er mig. Ja. Og Niels så siger, vores kvindelige medlem, det er sådan, at vi har faktisk ikke nogen kvindelige medlemmer, sådan som det ser ud. No misses. No misses, og miss, og frøken, eller fru, eller fruentimmer, eller hvad vi ellers skal give dem. Frau.
Frau eller Fraulein eller... Hold da. Ej, du fører dig frem i 28 tom farve tysk tv der. Señorita. Ja, den er... Nå. I love it when you call me señorita. Ja, om året. Altså helt ærligt. Hele året. Og derfor tænker jeg også, at 70 kroner, det er faktisk næsten lige før, det er en stor fadbams. Den kan man da godt unde til tre store lige fadbamser. Lige før, det er en stor fadbams. Det kan faktisk blive til tre fadbamser, hvis du finder et godt sted, hvor det er billigt. Men jamen, og så er det tydeligt at høre, at du har aldrig været i Aarhus. Altså 75 kroner, det er en fadbams. Det er en fadbams nede ved åen. Jeg vil ikke engang kalde den stor. Jeg vil bare kalde den en fadbams. Nede ved åen. Ja, jamen, jeg har jo, hvis jeg ikke har været i Aarhus, så ved jeg ikke rigtig, hvad jeg har lavet ude i Viby. Det er Viby, det er jo ikke Aarhus. Nej, men sjovt nok, så skulle man også ind og festivitas, og man skulle ind og tage speedbåden. Det er jo fordi, de væltede sig i stoffer på et tidspunkt. Så kaldte man den speedbåden, men det snakker vi ikke om. Nej. Det har vi gjort. Så er det uge, så er det over, så kan ja, du, jeg synes ikke, at du skal. Jeg synes ikke, du skal generalisere. Det er noget, du har gjort. Det er rigtigt. Ja. Jeg har ikke gjort det. Vi har bare snakket om det. Det var det. Der er ikke nogen, der lader ballade her. Den der, hvad hedder det, dårlige joke om coke. Altså, jeg kan ikke fordrage coke. Altså, jeg kan bare godt lide duften af det, men ellers rører jeg det ikke. Det var alligevel ny for mig, den der. Og der kom der simpelthen en 20 mere fra No Guns. Hvad fanden, lige den lige i baglommen? Hvad står der heroppe? Jeg skal have 200% rente tilbage i med dem. Hænderne op, eller? Bukserne ned, eller hvad man sagde, da man var lille. Tror jeg, jo, altså bukserne ned, så må hvis du ikke vil have hænderne op, så må du tage bukserne ned, og så må du stå der med sjoveren frem, og så blive til pinligt berørt, forhåbentlig. Hvad mindre man er til sådan noget blotteri, det ved, så skal det tror man skamme sig. Jeg tror, vi skal prøve faktisk at kigge på det, der var vores tanke var, nemlig at sige, hvad lavede Galaxy i 2019? Tak, jeg kunne godt lige at trække tilbage. Lige vi kaster lige en snør yes. Og hiver os tilbage på sporet. Yes. Vi startede jo året ud med i januar at have et meetup i København. Det gjorde vi nemlig. Der var vi ude og bowle den. Det var vi, og det var hyggeligt, og det var fedt. Jeg var rigtig dårlig til det, kan jeg huske. Det var du. Jeg var mega sej til det, var jeg. Det kan jeg huske. Det er faktisk derfor, jeg husker den meetup så godt, fordi jeg vandt i bowling. Så lige her ikke, i blokken her. Her i hytten, lige yes. Her. Eller? Faktisk lige herinde bag det grønne. Lige, ja. Inde bag muren. Inde bag muren, ja. Det var, ja, jeg skulle til at sige, efter murens fald, eller før murens fald, eller hvad skal jeg komme med mærkelige referencer. Ja, men på den anden side af muren, der havde vi et meetup, hvor vi sad og snakkede og havde forskellige lege på bordet omkring. Ja, der var noget, jeg ved i hvert fald, der er en masse vlogs af, hvordan folk ikke kan finde ud af mine teambuilding-øvelser. Yes, det fandt vi også ud af. Det var så hernede ude foran, 7 etager ned. Ja. Spike Games, det blev vi gode til sidst, men i starten, hold da op, vi skulle lige finde ud af, hvordan man egentlig spillede det. Det tror jeg også, vi skulle. Der har i hvert fald været nominationer. Der har været nomineret imellem, og så har der været vinder imellem. Jo, Josefine, hun er stadigvæk. Nå, det er godt, Josefine, du er dygtig. Og jeg skal til at sige, jeg kan også godt lide, at Josefine, hun har opdateret hendes navn til Josefine SFX. Ja. Altså, jeg må så erkende lige første gang, jeg skulle lige være sikker på, at det var et F. Gjorde hun ikke? Nå, ja. Herfra, når man sidder så langt væk fra skærmen, kan jo ting godt blive sådan lidt samme... Ja. Og så står der noget andet. Ja. Hvis man er sådan, ja. Nå, skål på det! Eller bare drik noget vand, og så lad det være det. Ej, sig tak. Kan du finde det? Er det ude for synsvinkel? Jeg håber, jeg rammer. Jeg fandt rester af... konditori. Kransekage. Nej! En kransekagestang. Ja, det er da lige godt grov. Sidder du og tilbyder du? Ja, til er tilbyder. Hold da op. Det der, det er ikke sådan noget af det der... det der grønne noget ned fra Japan, vel? Wasabi? Ja, lige præcis. Som han siger, pistache-is. Ja, nej, det er pistache. Det er han godt nok ikke særlig begejstret for. Nej, vi siger bare velkommen. Min fejl. Nej, det går nok. Ja, men jeg ved det godt. Det er lidt over grænser her. Men tak fordi du har tænkt på os. Det var hyggeligt. Velkommen ud. Du skal være med at knase så hårdt. Jamen, jeg spiser som en kamel. Vi putter i munden, og det bør man ikke gøre under en stream. Er vi enige om det? Nå, det bør man. Det skal være rigtigt. Nej, nu går det, han bliver da ved. Ej, ja, det tror man på tid af, hvis han sender... Lidt af gangen, så fylder han mere. Så vi op, hvad han skriver. hvad står der herovre? Teksten bliver da længere og længere for hver gang, han skriver. Eller sender penge. Eller undskyld, sender penge. Jesus stod og kunne ikke få et lift hjem, så han ringer efter en taxa. Da taxaen så kommer, og Jesus sætter sig ind, sagde han, sømmet i bund.
Okay, men hvis vi er... tager vi den, som kommer. Why was 2019 afraid of 2020? Because they had a fight and 2021. Jeg synes, det var da meget sød. Og så kan vi også sige, der er et what's up til tankeskud. What's up? Og så ja, efter... What's up? Pistachio. Men den er på greenscreen. Det kom jeg da lige til at tænke på. det er min, ikke? Nej. Min er nuka. Din er pistachio, den er på... Hold den op her, så det er bare fordi, så lige skal man se, at der er hul i hovedet. Det er jo ikke engang sjovt, det der. Så nu vælger jeg at spise. Eller skal jeg banke den ud sådan her, så, fordi den er brun cylinder, det er jord i hovedet. Så pænt, vi taler i dag. Nå? Mm. Det er rigtigt, ja. Og no guns med en 10'er mere. Det er jo utroligt, no guns. Har du kommet til penge? Men nej, ja, i sommer var vi i Odense. Det var vi. Og det var egentlig bare ren hygge. Det var sådan set for at have et meetup, for at komme ned og have noget teambuilding endnu engang. Ja. Men det gik lidt i vasken, da vi stod fire mand og en fodbold. Ja, vi var ikke så mange. Vi fik da... Vi mistede en balje og noget is og noget, ja, vi fik, og noget vand og noget... Vi fik brugt budgettet. Det gjorde vi. Der var shoppet mok på drengeren, så de købte en plastikbalje. Så kunne vi lige pakke helt skidt den ind. Ja. Og så håbede vi på, at vores is de holdt. Det gjorde de ikke. Det gjorde de ikke, nej. De smeltede... Ret, det gik faktisk ret stærkt. Ja. Det gik faktisk ret stærkt. Det var sådan næsten øv-agtigt. Det var ikke engang den, hvor man bare tænkte om, så bliver det soft ice. Nej, det var fløde. De var tilbage i flødestadiet. Det var de godt nok. Og når man sådan lige fik den der pose der åbent stille og roligt op, og isen pillet ud, og så den første bid, du tog, så knækkede det der chokolade fuldstændig rundt om, som faktisk var det eneste, der holdt til sidst på den is der. Så sad det bare, så havde det ud over det hele. Det var underholdende og anderledes at spise is, end hvad jeg vant til. Jeg kan godt lide, når det kommer direkte fresh out of the freezer. Jeg kan lide det, når det kommer fresh out of the ismaskine. That's also a good thing. Yes. Eller from the icebox. Nej, no, straight out of the ismaskine. That's a good one. Men der har de kun vanilje. Har jeg... Det kan man prøve. Nej, der er også vildt shake. I have my own ismaskine. Oh, you are so smart. Yes, then it can come out in every flavor. Oh, that's really smart. Yes. How you get that there? You put it in there, so I can tell you that Nutella ice cream is rigtig godt. Hvor has you købt det? Gave for mine forældre. Oh, that's a good one. Yes, that... That's good for the forældres. Ja. Yeah. Thank you very much. Det skal jeg prøve. Nå nej, nu smutter du. Det skulle du have fortalt noget før, din bøf. Nå, det er sådan noget, jeg ikke lige har fået prøvet. Det var det. Jo, og så hvis vi lige skal runde alle de her meetups af, og så havde vi jo haft lidt her i efteråret. Du er desværre ikke med. Nej, der var jeg for en gang skyld ikke med. Det var i 11. Altså 11. måned, ikke? Ja, du er i november. Jeg tror, du var den anden. Det havde jeg også. Eller den har jeg så sådan... Ja, lige den måned havde du en datter. Der havde jeg en datter. Og resten af de 8 år, hun har levet, der har jeg faktisk ikke haft. Jeg skal... Men hvor det var... Og du får forresten lige en like. Inde på facen der. Ja, tak. Møs. Okay, der er romantik. Jamen, det er det, jeg ved ikke. Er der noget i luften? Nej, jeg tror bare, at jeg vil også have et eller andet at gøre, som du har like ind på facen. Du så bliver tæt. Møs. Ja. Der er også derfor, jeg har min lille mustache. Ja, ja, du har anlagt dig en Brian. Ja, jeg har lagt en Brian. Man kan også lave en Brian, det vil sige, så parkerer du din bil baglands, sådan den altid klar to go. Det er jo ikke en bil, det er en automobus. Ja, det er rigtigt. Ja. Der var 30 kroner mere for no guns. Hold op, mand, du kommer så mange gange. Jeg skal, ja, den, ja, ja, det bliver jeg nødt til. Hvad står der herovre? Jeg bliver nødt til at klippe det ud. Så har han bare no guns. Jeg har købt en kat, jeg har kaldt den Fidget. Når man kæler med den, fidget så spinner den. Men vi var i Amagerhallen, vi så... Det er simpelthen en dårlig joke. Jeg falder bare for dem begge til. Ja. Nå, Amagerhallen. Amagerhallen. Og så gik vi jo spise bagefter, og det vil jeg ikke udtale mig om, fordi jeg var ikke fan af det. Nej, der har han været inde på skolen for en stund og fået det der ind under huden. Ja. Og det er ikke så godt, når man åbenbart render rundt på andre restaurationer og besøger dem, og ikke selv kan lave mad, og ikke selv stå ude i køkkenet. Det er fint nok, hvis bare man så fik noget, der var ordentligt. Ja, se, så kommer man... Der er der så lige fransk nok, ikke også? Det er godt med kærlighed. Problemet her var, at jeg havde fået at vide, at det skulle være et godt sted. Nå, men det var det ikke. Godnat, og så godt. Ja. Og jeg kan sige, at vi skal sige hej til Laura. Vi har været igennem i 2019. Så har vi været igennem 2019. Bang. Bang. Så tænker jeg, vi skruer lige bisen. Fremtidsbrillerne på. Oh, okay, bisen på. Nej, fremtidsbrillerne på. Så gør vi det. Vi tager fremtidsbrillerne på og kigger ud i horisont. Ud i 2020. Yes. Hvad skruer dit øje? Og jeg kan egentlig godt lide Mads Kæmpe, han får lige smidt noget ind, jeg fuldkommen glemt grillaften.
Fyn er fin. Det er rigtigt, Thomas, det ved vi godt. Fyn er fin, og der skal du bare flage ud, der kommer en jetjager. Men Mads Kæmpe, der lige for sagt grillaften, den glemte vi fuldkommen. Vi går lige tilbage af med brillen, over på bordet. Kig tilbage, 2019, grillaften, nede hos Coach Engberg. Og der kom jeg til at sige Jan, eller Coach Gimberg. Coach Gimberg. Det gjorde jeg. Der var også en masse, der vloggede dernede, og der var også nogen, som ikke var medlemmer. Der havde vi også lidt backup ind udefra. Yes. Men det var ikke så mindre super hyggeligt. Det var smadret hyggeligt, og vi fik noget godt at spise og noget. Det var sådan, der var lige et flyet Brian, han brændte på. Der var et flyet Brian, brændte på. Jamen, jeg kan også huske, at der var en salat, Brian blev rigtig glad for. Det var der godt nok. Ej. Ah. Den havde han lavet. Den var helt vildt god. Men jeg kan faktisk ikke huske, hvad der præcis var, men jeg må huske, jeg sad med hunden i skålen på et tidspunkt. Var det den med peanuts i? Ja. Det var den med peanuts i? Ja. Jamen, og den er jo latterlig nem at lave, for det er jo bare egentlig broccoli, peanuts og creme fraise. Det er rigtigt. Nej, var det ikke der, hvor du puttede det der? Jeg tror faktisk, det var den anden. Hvor, der tror jeg også, der var noget nød, og så var der noget. Nej, der var ikke noget nød i. Det var bare sådan en chili-dunk. Bum. Det var bare, hvad hedder det? Det var god. Det var bare hvidkål og sød chili-sauce. Det er rigtigt. Det var sindssygt nemt, ikke? Bum, så har du salat. Go, dosh. Det var en eller anden, nu blev jeg i tvivl om, hvad kål det var. Jeg tror faktisk, det var en spidskål. Der er spidskål. Spidskål med det der chili. Ja. Og så, for ikke lige at være egoistisk og snakke om det, vi kom med, men der var så, en kamp, der kørte dengang, da vi kom. Og det var noget med at ramme skoen i kassen. Ja, det var LVM. Der havde lavet en udfordring til de andre, så kunne de lære det, kunne de. Og det gik jo rigtig godt. LVM, han vandt ikke. Jamen, det er sådan... Der gjorde sige. Hans gæst derimod, hans gæst vandt. Og gæsten, skal vi nævne det? Ej, ham altså... Ah, han er så stor, det ham kender I. Og jeg har sikkert også... Han har fint. Han er på ferie endnu, altså han skal ikke mere. Nej, han skal have det for mig. Det er for meget, det gode. Både sidde her for hype, så... og så være på ferie samtidig, det duer ikke. Det går virkelig ikke. Og dog. Og dog. Skal vi så bringer vi lige Toffee-fyren i lejen. Og ja, vi kan også lige sige, at det var No Guns, der var egentlig hele idémesteren bag... Ja, grillaften, det må man sige ja til. Så noget, det vi også kan sige med, at det er jo det fede ved at have medlemmer, som kommer med idéer, er, at så sker der også så sker der noget, når man er aktiv, udover lige præcis. Det sædvanlige, ja. Udover det der skemalagte, lige præcis. Eller at det skemalagte bare bliver endnu federe, fordi... Altså, det går det jo så også. Altså, som det ser ud lige nu, så bliver næste meetup bliver jo i Kolding. Det er rigtigt, ja. Alle steder. Der var noget med noget... De havde noget bowlingfond og noget ekstra... Som har noget trækamp, hvor det ser ud til, at det bliver et retur til bowling. Men det gør heller ikke noget, fordi jeg synes faktisk, det var lidt hyggeligt. Ja, du synes, det var lidt hyggeligt. Jeg overvejer alle, om jeg kan få børnebander. Får du din helt egen bane? Ja, men hvor der var kigget på noget med noget, jeg tror de kaldte det trækamp, hvor der vist var sådan tre forskellige ting, man kunne strikke sammen. Det lyder spændende. Med noget køresimulator og noget der var nemlig også noget laser. Jeg tror faktisk, der var noget minigolf eller noget, hvis det var, man nu ikke havde lyst til. Jeg tror, der var mange gode muligheder. Så der, Hvor hårdt slår du det i minigolf? Ja, det kan jeg da godt lige se. Det er sjældent, du står med en driver i minigolf. Det kan jeg godt lige mærke. Det virker forkert, det her, men jeg har lige lyst til det. Ja. Men jeg kan vel allerede kigge frem af. Ja. Ja, det er jo noget af det, vi skal i 2020. Et meetup allerede. Så vi er færdige med grillaften. Vi har brillerne på igen. Vi har brillerne på. Yes. Kigger frem af. Der var lige lag i forbindelsen. Og så er vi. Det gør jeg. De fleste ting lyder bare fedt. Jeg tror også, det gør det faktisk. Fordi man har også allerede vendt sig til det. Folk op til, de sagde også det der 2020. Men jeg tror, det bliver endnu federe i 2021. Altså ikke fordi at showet blev så meget mega større og store. Fordi det er Galaxy. The Galaxy. Nej, okay. Supernova. Nej, okay. Ja, lige præcis. Explosion. Mega stor. Nej, glem det. Vi trækker lige referencen tilbage. Det gik helt idé. Undskyld, skæbne. Det jeg vil sige her, det jeg tror, jeg har tabt tråden. Ja. Det tror jeg, så giv mig tråden igen, hvor jeg kan sige. Ja. Hold øje med Galaxys Facebook. Her i løbet af januar, der melder vi lokationen ud. Sådan endnu mere bare, end at vi har styr på den. Der bliver den også offentliggjort. Og der kommer måske også en lille konkurrence ud. Det er løgn. Nej. Ah, men altså. Så det vil sige... Så man kan allerede nu være heldig måske at sikre sig en billet. Interessant. Ja. Og jeg kan godt lide, Thomas, at lige opdaterer med at sige Supernovas Facebook. Man skal selvfølgelig holde øje med både Supernova og Galaxys Facebook. Ja, det bliver du nødt til.
Og hvis det er her, man simpelthen sidder og siger, at det der Facebook noget, det gør jeg ikke brug af, så bare rolig. Vi har en hjemmeside. Vi har også en hjemmeside. Din der er helt opdateret. Der er både en Supernova hjemmeside og en Galaxy hjemmeside. Det er løgn, nej. Jamen altså, I fører frem i 28 tommer far. Vi fører os frem, du en del af det. Det er da rigtigt, det er da rigtigt. Jamen den tænker jeg ikke lige over, men altså, jeg ved, altså, over for 10 år, det er bare... ind på Facebook. Og ind på deres egen hjemmeside. Det kan jeg ikke sige. Vores. Ja, altså, facen, ikke? Det kan jeg ikke, ja, det kan jeg ikke. Like du liker den ind på facen, men du går over og tjekker den over på deres hjemmeside. Vores. Og ja, hvad der skal være ud over det, der skal også være en generalforsamling på et tidspunkt. Mm? Den bliver rykket til... Møn. Svendborg. Nå, jo, ikke Møn. Møn. Nå, nej. Okay. Det var ikke... Altså, det vil sige, at du snakker allerede hen i anden meetup. Ja, det er jeg faktisk. Hold da op, det er jo blæret. Jo, fordi vi det har... Det er da virkelig ude i fremtiden. Ja. Det var jeg slet ikke engang klar over. Vi har meetup i Kolding her i løbet af vinteren. Ja. Så har vi vores generalforsamling, som bliver meetup i Svendborg, der bliver i maj måned, ja. Ja. Så ja. Har vi Supernova på endnu ikke offentliggjort lokation. Nej, okay. Men som bliver... Hold op nu, Guns, hvad har du? Har du vundet en lotto eller sådan noget? Det er spændende ind. Men som bliver den, nu skal jeg huske, om jeg kan den præcise dato, Thomas, hjælp mig, hvis jeg tager fejl. Jeg kan lige se, men lørdag den 6. juni. Jeg ved i hvert fald, det er den første lørdag i juni måned. Det er bumgarl, det er ved. Det er godt god. Ja, at det kunne være, at vi skulle gentage succes med en grillaften. Det kunne man jo godt. Det kunne man godt. Nej, det er ikke Nightbot, der foreslår det, vel? Nej, jeg tror, det var No Guns, der foreslog det. Har han gjort det derovre? Når det er langt... Jamen, jeg følger slet ikke med det chatværk der, fordi så står den bare... Jamen, og så jeg tror, jeg kigger på, at der, hvis der er mulighed for, at de er over i Albertslund, kan vi nok lege et festlokale. Og så er der noget med, at jeg kan stå i et køkken, så det kunne også godt være, at jeg... Han bikser noget sammen. Hold da, det lyder spændende. Mm-hmm. Interessant. Men når det lige bliver sådan noget... Det er jo så en anden snak. Det er jo en ting ad gangen. Nu skal vi ikke men nu love synes jeg, med, at vi kan holde. Men jeg synes i hvert fald, vi kan plante mange gode idéer til, hvorfor det er, at folk skal melde sig ind i Galaxy. Ude med nogle små frø, og ude med noget vand, og noget jord, og noget, altså... Noget spagnum. Blå rose, har du set sådan en? Jeg har fået en. Jeg har også set en lille, farvede, jeg har set en lille rose. Nu skal du tænke på, at jeg er jo student fra HF, der er hun blå. Så jeg fik en blå rose. Så er mig af blæ, altså. Er det sådan en blæ røv? Er det sådan en røv med byller? Det hedder analfistler. Så vil du da lige kan udtrykke det så sexet. Eller, jeg mener, nej. Men der var det bare lige, altså, der er vi tilbage fra fysstudiet. Skal jeg gøre det hente en bog, så... Nej. Skal du tage billeder? Nej, jeg har ikke lyst til at se sådan en stjerne, der er blevet bombarderet. Er det det, man kalder en supernova? Nej. Det er da selv, der kører det der show, der. Du ja, tænker, jamen, jeg ved ikke, hvad der går af mig. Helt ude på en sidelinje, det er helt... Jeg tror, jeg... Du skal bare ud af et eller andet ud nu. For ligesom bare få lidt plads derinde. Jeg vil lige forestille mig, du sad og brugte den der som undskyldning for at være en stopklods, fordi den stopper ikke ret meget lige pt, vil jeg bare sige. Det vælger bare. Og jeg vil ikke sige, hvilke ting, der vælger. Når det er samme område. Ej, jeg ved slet ikke. Nej, stop for Simon. Slut brud. Jeg kan informere om, at Brøndal er gået i selvsvigt. Jeg beklager meget. Jeg beklager også for en gang på min egen vej. Derfor har jeg påtaget Har jeg fået min unge pige kulør tilbage? Fortæller stemmen den afdæmpede, velmodulerede svante, som kan informere jer om, at... Brøndal, han nu ser ud til at have fået farven tilbage. Jeg skal lige se... Han har en meget berolig stemme, ikke? Nightbot havde lige en masse, den skulle ind og fortælle Svante. Nej, jeg tror, det var Thomas. Ja, okay. Der har forsøgt at bremse mig. Ring om Brøndal. Her får I de vildeste gossip omkring Galaxy og Supernova. Jamen, har vi så simpelthen fortalt det gossip, vi har egentlig under trøjen, eller? Under trøjen? Jeg tror, vi har godt rundt omkring, ja. Ej, det var godt. Men jeg kan sige, at det passer ikke noget simpelthen godt med tiden efterhånden. Det er løgn. Hold op, mand. Tiden er smutter bare hurtigt. Ja. Godt selskab. Helt seriøst. Jeg troede faktisk, vi havde en halv time nu, vi skulle have fyldt ud. Så tænkte jeg, så er det godt, jeg har siddet og lavet brudly. Eller det. Altså, jeg ikke lavet det nu, men det var så det næste, jeg... Var det næste? Det var brudly. Det var bare lavet. Jeg tænker, jeg skal, fordi det er... Alverdens brudly. Nu skal jeg se, om jeg kan huske det. 60, eller er det 61? Det er 60, 2, 61. Nej, det var det altså. 2. Hvad står der? 62601. Ah, der var en af kulde pjat der. Jeg var ikke engang tæt på, så. Det er faktisk billigt. Men det er, fordi man har lænt sig for meget op i det der maskine et sted. Ja, 62.
3601. Jamen, altså, jeg synes det ellers, jeg havde ved at have den banket så godt ind, at jeg tænkte, det skulle jeg da kunne kugle sådan noget, men det kan jeg så åbenbart ikke kan. Sløre. Løfte sløret for. Hold op med 10 ører. Ja. Men det er jo bare fordi, jeg var inde og kigge på min konto, så det er bare fordi, nu står der dejlig rundt beløb på min konto. Ja, okay, fedt. Ja. Det var egentlig cool. Det var meget nemmere, da Galaxy lå herovre. Det må jeg sige. Ah, ja. Men det er slut nu. Tag mig aldrig masken af mere, og det er så sandt, som mit navn det er... Brian. Ja, det er Brian. Ja, det er rigtigt, ja. For jeg har malerhjern. Nej, undskyld. Men hvordan kan du have malerhjern, hvis du kører bus? Ja, det ved jeg faktisk egentlig helt længe. Hvordan er det egentlig? Retholderhjern, er der noget, der hedder det? Det ved jeg ikke. Er det også skadeligt? Eller er det bare, fordi du er en humleruder? Og så skal vi her også have sagt hej til Ludvig Vandborg, som tak, kigger forbi. Velkommen til. Du kommer her lige i de døende, afsluttende, det store farvel, er det vel. Det store tårvede farvel. Skal jeg simpelthen hernede i mit vand? Jeg kan ikke græde på kommando. Jeg er ikke skuespiller som Sebastian Thorns. Hvor har du din løgpose hen? Men nu er vi ikke voldelig anlagt, så det gør vi ikke. 2 sekunder. Jeg er lige i gang med at skrive de sidste bogstaver her. Ja, der er 2 dadler i. Eller, er der så 2 løg i? Nej, jeg vidste slet ikke, hvor smur den var så bevægelig. Hold da, det var smart. Det vidste jeg slet ikke, man kunne. Nej, prøv lige se. Så der gemmer der køkken om bag den store, store, heftige væg. Hvad forsøger du at sige til folket, når du ikke har propper i ørerne? Skal jeg til at sige. Det ved jeg ikke. Jo, jeg vil sige mange tak for den her gang. Sige tak for, hvor mange gange nåede vi alligevel at gøre det her? Alt for få, hvis alt du spørger mig. Jamen, det vil jeg give dig helt ret i. Men igen, vi har gjort, hvad vi kunne. Vi stopper på toppen. I det foretag, hvor vi sådan ligesom kan. Ja, men det bliver, ja, som sagt, ikke... Altså, logistikken i det kommer ikke til at gå op. Den kommer simpelthen bare af til at spille på nogen grov måde overhovedet. Fordi nu har jeg jo ligesom pendlet omkring 100 km syg på for at ramme det her. Og nu vælger Hobroianeren, eller nej, hvor er du fra? Du er fra Horsens. Horsinamnam. Mig bedre til dig. Ja. Så Horsinamnam, han vælger simpelthen lige at rive pløkkerne op, og så stikker han af. Han tør dreng. For at bare gøre afstanden endnu længere. Ja. Ja. Men der er noget i støbeskeen til, at der skal komme noget og... Masse fylde. Jamen, nej, det er jo ikke det, der skal tage over. Det er jo noget helt nyt. Det er noget helt andet. Det er noget andet, men det er også godt. Ja, jeg glæder, der er flere interessante ting. Der kommer her under kanal. Her på kanalen. Der er blandt andet noget med Mads, og det har jeg hørt, det bliver kæmpe. Ja. Og det er noget med, at han skulle være sammen med den gode Kevin Pedersen. Det skulle han til vej til fuld. Det glæder vi os meget til at se og høre og opleve. Ja. Og hvad der så kommer og tager over for Brinker Bondale, hvilke 2 navne vi så sætter sammen i en eller anden konstruktion. Kejneklappen i. Eller om det skal være 2 navne, det kan også være det 3 navne. Ja, det kunne også være sådan en hel sammenkædning af navn. Det ja, kunne også, jamen, være det bare være, at det var et enkelt navn. Ja, altså blev fuldstændig rystet. Kunne vi så have noget masse fylde i det her område? Nej, Dalebrønd. Så fik han lov til at arbejde færdig på den også. Det var da dejligt. Er det ikke bare det, der skal overtage? Ja, det er simpelthen mig, der sidder og koger i en tåger. Der er det simpelthen bare at sidde og bakker snavvendt. Jeg vil altid have... For siger man misset tand, bliver det til saftevand. Vi er jo børnevenlige her på kanalen. Eller ej, det er vi faktisk. Nej, vi er ikke lavet til børn. Nej, ikke, slet ikke i dag. Nu har jeg folk. Nu tager jeg den lige, fordi det har jeg lyst til. Koppa, tingen. Jeg ved, hvad man snakker om. Jeg ved, Brian, hvad man snakker om. Nu er det tid til. Men det er bare, fordi jeg vil lige rette op på den der kæmpe store fejl. Hvor det er, at der sker et eller andet i oversættelsen. Koppa. COPPA. Children's Online Protection Act. Så det er børns... børns direkte online på nettet beskyttelse til indsats. Ja. Indsats cooperation, ja. Act. Ja. Act. Handling. Ja, men det der er, det er, at der er der rigtig mange, der har i den her... Og det var der sikkert nogen af jer, der kunne meget hurtigere derude. I behøver ikke sidde og prale. Ja. Rolig. Men i den her oversættelse er det, der hedder made for kids. Det betyder lavet for børn. Det hedder, nej, ikke lavet for børn, lavet til børn.
Made for kids. Ja, lavet til børn. Made for kids, så det er til børn og ikke for børn. Ikke ja, for det, børn, det og heller godt. Ikke så mange i Danmark har kommet til at kalde det børnevenligt. Nej, de bander og svogler helt vildt altså. Men der er kæmpestor forskel på, om noget er lavet til børn, eller om det er børnevenligt. Ja, fordi hvis det er lavet til børn, så er det en reklame for eller med legetøj, eller med tegning, sang. Så er det jo bare, at målgruppen er sang, nogen under altså, 13 år. Man sigter efter børn. Ja, og så er der nogle, en helt bestemt række regler, der er gældende. Ja, som man skal følge. Men at hvis du er, at du laver indhold, hvor dit publikum er sigtet folk over 13 år. Sigtet? Ja. En retssag, bang. Ja. Godt. Det var så det skal være lavet til børn, så... Det er det, der er hele humlen af, hvem er målgruppen. Det er ikke, om det er børnevenligt, eller om hvordan det er, men det er, hvem er målgruppen. Lad det være det sidste ord, så fik vi også sluttet på en alvorlig note. Det synes jeg egentlig var næsten for alvorligt. Hvad skal vi synge? Vi skal have stille... Nej, den har vi haft. Om lidt... Nej, den har vi også haft. Den har vi også haft. Vi skal have en stille sang. Hvad har vi? Stille, der må du være stille. Jeg kører den der stille blues stadigvæk, kan jeg godt høre. Stille, stille, stille. Nu står solen op, og det gør den så ikke helt, den gik ned. Men det er også okay. Hvad siger de dernede? Thomas kommer med, vi kan nævne, hvor meget der er samlet ind. Hvis du har et tal på det, Thomas, hvis du har en... Gebrokken dansk. Hvis du har, kan vi få en, hvor meget er der samlet ind i dag? Og hvor meget betyder det så, at der er samlet ind totalt? I alt, yes. Det tal så første tal... er i dag. Tal nummer 2 er i morgen. Nej, Brian. I dag er der samlet 441 kroner og 10 øre ind. Altså, der kan man så sige, Mads Kæmpe, det kunne da bare for djævlen have været så vel. Jeg skulle til at sige, Mads, du må gerne lige skynde dig på MobilePay. Hvis lige... du har dem der i overskud, så sender du bare. Også offline, det er okay, så skal vi nok huske at like dig helt vildt mange gange ind på Facebook, når jeg ser dig i min video og alt muligt andet. Ja. Kom springende ind på din også, sådan lige ind i kulissen. Hun så ud igen. Men så er det store spændende spørgsmål, det er, de her 441 kroner, der samlet ind i dag, gør, at vi så totalt er på hvad? Yeah! Det sidder vi her og venter. Vi venter spændt. Spændt. Og min far, han hedder Bent. Men det gør han ikke. Han hedder Kjeld flykker med triller. Piraten kommer også lige ind og siger hey. Yarr. Gør. Og så en klap for øjet og noget. Tak fordi du kan kigge forbi. Det er faktisk lige de sidste øjeblikke her. Ja. Vi er faktisk på lånt tid, som vi plejer at sige. Ja, og så siger Thomas, han siger, at han har ikke lige det hele beløb, men det er altså over 2.000. Hvad var vi samlet sidste gang? Der samlede vi... det var mere end 5, ikke? Nej, der samlede vi 500 ind sidste gang, ikke? Jo. Og 441 nu, så vi er oppe på 900. Og så havde og 500, det var, hvad vi havde i forvejen, eller det var, nej, det var det halve. Vi havde en lille 1.000. Ja, der havde vi en tusse, så det var halvdelen af, hvad vi havde, så vi er oppe på knap 1.900. Ja, 1.900, lige omkring 2.000 kroner. Tusind tak for det, folkens. Det vil sige jo, at vi er en tredjedel af vejen. Yes, og igen. I forhold til, at vi gerne vil samle pengene her ind til location. Til location. Og jamen, så tror jeg bare, jeg vil runde af og sige tak, fordi I har set med. Tak, fordi du i det hele taget havde lyst til at give dig i kast med det her projekt sammen. Jamen, med mig. Det var faktisk det. For at køre ned for at have grøn skærmen stillet op og alting. Jeg må ærligt tilstå at sige, at det har været mig en fornøjelse. Er der en lille tår i dit øje? Det er der faktisk et eller andet sted derinde bagved. Jeg ved jo, du er jo temmelig langt væk, så det er ikke bare lige at så sige brink bag... Du kan godt sige, den smitter af på mig. Ja, det gør jeg godt. De der løg, var det dem, jeg sagde? Ja, jeg tror, jeg skulle lade de løg der blive ud, og de andre i buksen. Det er den der stod og snittede dem, og jeg har synes, det er lidt sårmodigt, det er det et eller andet sted. Og jeg vil ønske, at det havde været anderledes. Jeg vil ønske, at vi kunne have fortsat. Jeg kender desværre bare ikke så mange her i Jylland, som bor inden for en fornuftig grænse radius. Altså for mit vedkommelse er det stadigvæk en timeskørsel hjem, når vi er færdige her kl. 21. Så skal jeg hjem til mig selv, så kl. 22. Jeg skal også gerne i seng. Det er også derfor, at vi har sat det til, at vi slutter så op tidligt. Fordi at vi begge to også skal geografisk, op i morgen og alting. Jeg skal så op kl. 20. Det er det, jeg glæder mig mindst ved. Det skal op igen. Det er så hårdt. Nå, også det, vi vil arbejde, det er, hvor jeg skal møde. Nå, derovre. Ja. Ja, bliver det tidligt? 6.36. Ah, okay, der skal du møde. Jeg skal møde. Okay. Det er et fantastisk tidspunkt for øvrigt. Ja. Den hedder 6.36. Det er faktisk til at arbejde med. Fordi det er så sjældent, at alle andre tal udover hele halve, kvart i, kvart over, 20, 10,
15, 50 og 40, 35. Det er faktisk alle de der mærkede optal, alle de der små ind imellem der, de bliver sjældent brugt, så jeg bruger dem rigtig flit. Jeg bruger for eksempel 3 minutter over 3 minutter over 1, 3 minutter over halv. Men på den måde kan jeg godt lide, at det så er 6, at det så man har valgt at sige, at det var 36. Ja, det synes jeg er mega fedt. Men havde det været 6, 37, så havde jeg været lidt træt af det. Hvorfor? Fordi så havde det været 6, 3, 7. Men jeg kan godt lide, det 6, 3, 6. Ja. Havde det været helt ideelt, havde det været 6, 26, fordi så var det en gammel master. Ja, eller også havde det været 3, 6, 9. Nej, der er ikke noget, der hedder 69, dine ådder. Jamen, skulle jeg sige, at møde klokken 3, jeg ikke bager. Kylling. Jeg tror, jeg får gammel, så er nok mere en gris. Jeg kan se, nogle gange siger, at vi kommer til at savne Pringer Brøndal. Vi kan sige, at vi kommer til at savne chatten. Vi kommer til at savne jer. Derfor kan vi kun sige, at alle Galaxy-medlemmer, kom til meet up. Alle, der endnu ikke er medlem af Galaxy, og har været derinde. Bliv medlem og kom til meetup. Kom til meetup. Det kunne være mega fedt. Også ja. Bare det at få nogle bånd, få nogle kontakter, få noget samarbejde. Finde ud af, hvor bor vi hen i forhold til hinanden. Ligesom og få set hinanden på noget andet end bare skærmen der. Ja, for eksempel. Eller kom ud og opleve os. Mm. Men også det at få skabt de kontakter. Det var faktisk derfor, jeg meldte mig ind her. Det var for at få skabt nogle kontakter, for at få noget samarbejde, for at få noget samarbejde omkring ting og sådan noget. Det må jeg altid stå. Det fik jeg så her, og så har fremtiden så bare ville noget andet, og det skal der også være plads til, slet ikke. Altså, det er ikke fordi, at hvad kan man sige? Jeg sømmer ham til væggen, vi kommer tilbage næste måned. Vi er jo desværre et sted, hvor det er, at YouTube endnu ikke er så stort, at det er det eneste. Vi er jo et sted, hvor det er, at det jo ikke engang er en indtægtskilde. Nej, for så på den måde, hvis det nu var så dejligt nemt, at det her var arbejdet. At det bare var arbejdet, så kunne man. Men vi er jo i en situation, hvor der er en masse ting rundt om og udenom, som skal tilpasse sig den anden situation. Lige præcis. Jeg har ikke mere at sige andet end... Vi er ked af, at det er her, vi skal... Vi er ked af, at vi skal stoppe, men det har været super fedt at være med. Det har været mega fedt. Det har været meget sjovt, der har været mange skøre, sjove ting fra Nightbots og streams, der blev startet, uden der var nogen, der startede. Og startede. og Nightbot, jeg kommer til at savne. But it's okay. Men du er så godt klar over, at the things you don't... talk about. Nej. No. But, det er nemlig endnu en, det er endnu en 2020 joke på engelsk. Nå. The things you don't... Vi giver ham lige, vi trækker lige tid. Kan godt mærke det, vi trækker tid. Vi vil ikke have mere. Men jeg skal også lige have fundet ud af, hvordan det er. Jeg tænker lige sang. Er der nogen af jer, der kan en sang, der drejer sig om stille? Kom glad. If you don't succeed in 2020, you can succeed in 2022, because 2022 is 2022. Det var utroligt. Jeg anslet ikke, der kører så mange joks på den slags. Der er ingen sang, der er ingen af, der popper op noget. Thomas, bare en eller anden. Bare en sang. Kan I have det rigtig godt? Jo. Til vi ses igen. Jeg kan en. Kan I passe på jer selv, når jeg vil sige moin til Kevin Carlsen. Nej, Kevin Pedersen. Det er to i en. Der er to i nines, ja. Men hvorfor er det, jeg kan ikke... Jeg kan kun titlen lige nu, jeg kan slet ikke teksten. Men, prøv at komme med titlen, så lad os høre. Sound of Silence. Nej, der tænker jeg lige Sound of Seduction. Sound of Silence, god gammel samling Garfunkel, i nyere tid lavet cover af Disturbed. Ingen klokker overhovedet, heller ikke engang fra Notre Dame. Fordi når du siger Silence, ikke, så tænker jeg på det der 20 minutter stillhedsnummer, der er nogen, der har lagt ind på en LP. Nå, der er også Enjoy the Silence af Depeche Mode. Åh ja, Depeche Mode, den er fed. Den er fed, men for lige at komme tilbage til den der, inden vi forlader, ikke også? Grunden til, at jeg faktisk fandt ud af den der, is the end of the world as we know it, med R.E.M., fandt jeg ud af, på grund af, at jeg kunne godt lide den der hedder It's a Mad World. That's a bloody bleeding good number. I'm sorry, but it is. Men den er fed. Yeah. Kan I have det rigtig godt? Vi ses på vores egne kanaler, eller også så ses vi tilfældigvis på den her, når I popper ind og ser netop lige præcis der, hvor vi har meetup, eller der, hvor vi har Galaxy, der, hvor vi har Supernova, der, hvor vi har meetups og on-ups og bare forsamlinger. Grillfester og hygge. Jamen, det var nemlig lidt det, vi hentede. Hvad der ellers, ja.
popper ind på vores kreative popper ind, liste. Popper ud, popper op. Pop. Så fik vi en med indover alligevel, så. Sådan der. Det synes jeg er den helt perfekte måde at runde alt det her i på. Yes. Hvordan plejer vi at runde af? Det bliver helt tvivl. Vi har faktisk aldrig rigtig haft noget. Vi har fundet en rigtig Find en sang, en anelse, og så alligevel ikke noget alligevel. Så er det sådan lidt hej, og... Hej, take care, cheers, ciao. Ja, det vil være min gamle engelske. Nu har jeg fået en ny en. Hvordan lyder den på dansk? Har jeg ikke det? Nej, det er ikke engang. Skal vi så tage klichéen? Jo, på dansk, der hedder den, hold den flyvende. Og her på kanalen plejer det som regel bare at hedde, at husk, når du ser et stjerneskud, så lad dit ønske strømme ud. Tusind tak, fordi du så med i det her afsnit. Kunne du godt lide det, og vil du gerne se mere, så husk at like og subscribe til Galaxy. Tjek beskrivelsen for at finde alle vores medlemmer samt vores sociale medier. Og ellers, så ses vi bare næste gang. Tak fordi du så med på det her Brink og Brundal, som desværre ikke er her mere. Der kommer noget andet fylde i stedet for. Det er også okay, det skal også være plads til. Det jeg sådan set vil sige her, det er bare tak fordi du så med. Det var dejligt. Hold den flyvende. Den kan altså åbenbart godt falde ned en gang imellem. Så hold den lige flyvende, ikke også? Møj bedre.